So. Hi, fra The Music Interview Corner i dag med Medina. Hej Medina. Hej. Så Medina, din mor er dansk, og din far kommer fra Chile, og begge var musikere. Har det faktum, at du kommer fra en musikerfamilie, lever det lidt nemmere for dig at starte i musikbranchen? Ja, det tror jeg. Det tror jeg da klart, at musik har altid været en del af mit liv, og betyder rigtig meget for mig, og jeg var med min mor og far ude og spille, når de skulle spille nogle gange, og altså, det har bare altid fyldt så meget, så jeg tror næsten, det har været naturligt. I begyndelsen af din karriere, du skrev din sang kun på dansk, og ja. Du var mal vellykket melder i Danmark. Men nu har du en international karriere, og du udgiver din album, din tidligere album, en gang til på engelsk. Hvordan følte das for dig at reinspille din album på engelsk nu? Heldigvis så er der også nogle nye sange på de engelske. Så det er ikke alle sange, der blev oversat, men... Men det har været svært nogle gange, fordi man skal vende sig til, der er andre versioner, og det er svært nogle gange, når man står i Danmark tirsdag og spiller dansk show, onsdag engelsk show i Tyskland, torsdag, ja, du ved, sådan, det frem og tilbage med sprogene. Så det kan godt være svært nogle gange, synes jeg. Jeg kan godt blive lidt forvirret oven i hovedet. Så det er meget lidt kompliceret. Ja, det er det faktisk nogle gange. I år har du lige udgivet din nye album Forever. Hvad er din yndlingssang på Forever, og hvorfor? Jeg har mange yndlingssange. Jeg kan rigtig godt lide Hotels. Mm-hmm. Og Like You Hurt Me. Den er meget dyb, synes jeg. Og sørgelig. Og så kan jeg rigtig godt lide Keep Me Hanging. Mm-hmm. Og Waiting for Love. Og Close to Nothing. Jeg har mange favoritter. Rigtig mange. Og det er jeg kan også godt lide denne sang. Ja, fedt. Du gjorde samarbejde med rapsangere. Ja. I fortællen. Så du har indspillet dine sang kun for dig med det danske rapper LOC. Mm-hmm. Og i sidste år har du udført sangen Invincible med britiske rapper Tiny Tempest for the Dome. Ja. Har rapmusik en speciel fascination for dig? Jeg har siden jeg var teenager elsket rapmusik og R&B, og det gør jeg stadig. Det er det, jeg lytter til mest, og det bliver jeg meget inspireret af også. Så det vil altid være en big part of me. Det er meget interessant. I år 2009 var du medlem af det danske jury fra Eurovision Song Contest. Hvilken oplevelse var det for dig? Forfærdeligt dårligt. Jeg vil aldrig gøre det igen. Aldrig. Aldrig. Meget, det er ikke lige, jeg kan ikke så godt lide det musik, der er med i. Der er begyndt at komme nogle bedre og bedre popsange med. Men jeg synes, det er spild af tid på mange måder. Det er ikke lige så meget min type musik. Og der er mange af numrene, der lyder meget som det samme. Og det ja... Det er ikke, jeg synes ikke, det er så spændende. Rapmusik. Meget bedre. Meget bedre. Hvis det var rap Eurovision, og så ville jeg være. Dig. Ja. Og i sidste art har du haft en gastoptræden i det tyske fernsehserien Anna und die Liebe. Nå ja. Hvordan var det for dig? Ja, det var fint. Det var nemt og sjovt. Det var bare en enkelt dag on the set. Og du spiller dig? Ja, det gør jeg. Det er meget nemt. Det er ligesom at lave en musikvideo, jo. Kærlighed synes at er en vigtig emne i din musik. Mm. Hvilke rolle spiller kærlighed i dit liv? Den spiller den største rolle i mit liv. Kærlighed er nummer et for mig, og det vil det altid være. Og det er både kærlighed i forhold til familie, og til mine venner og til mine fans og... bare folk omkring mig, dem jeg arbejder med. Det er det vigtigste, at have kærlighed og have det godt. Fordi hvis du har det godt, så kan du være alle steder i verden. Og du, kærlighed er også din musik for dig. Du elsker din musik. Ja, det tror jeg. That's my main topic. Så mange, mange tak, Medina. Tak skal du have. Og kan du have en rigtig god dag i Køln. Tak, du er virkelig god til dansk. Mange tak, og hej hej fra The Music Interview Corner.